Har I lavet nogle regler for huset? Skal jeg? De er jo sådan lidt under... Altså... Ja. De er sådan lidt under udarbejdelse. Ja, det kan man også sige. De er lidt... Nej, de er lidt ufuldstændige stadigvæk. Ja. Okay, fortæl det. Nå, måske. Ja. Ja, altså de er jo... Har I lavet dem, eller har I ikke lavet dem? Jamen, vi har ikke lavet nogen endnu, men det... Der skal være nogle husre. Ja, jamen det kan vi jo. Altså jeg vil gerne, eller vi vil gerne bidrage med det. Vi har rigtig mange erfaringer. Okay. Lad mig lige for normens skyld her lige tilføje, at huslejen nok ligger lige i den høje ende. Ja, okay. På grund af husvis beskaffen. Men det er ikke noget problem. Nej. Ej, det er så længe siden, jeg har set dig. Ja. Kan du... Skat, kan du ikke sige, hvad du hedder? Hvad? Det er Vilas. Han er 6 år. Hej, Vilas. Hej. Han har noget med hjertet, så han tager det lige lidt roligt ind imellem. Okay. Åh, det lyder alvorligt. Ja. Jeg dør, når jeg bliver 9 år. Åh, for fanden. Hold da op. Kan du sådan vide det? Nej, det ved vi ikke. Men han får meget på den sætning. Pigerne er vilde med det. Sådan. Men de gav ham faktisk kun lidt på. Men der er vist nogle ting, han har besluttet, så derfor han skal have prøvet først. Sådan skal det være. Ja. Godt for dig, Vilas. Hvor gammel er hun? Hvor gammel er du, Freja? Jeg er 14. 14? Synes du, hun er sød? Jeg bliver kun 9 år. Han er hurtig, hva'? Han er hurtig. Jeg har sikkert også snart et eller andet i hjertet.